Altså, og håber, I godt kan lide den her video. Jeg synes faktisk, det var rigtig sjovt, men jeg er ked af, at jeg sætter den anden, den der Hunger Games. Den kommer ikke op igen, bare lige så jeg ved. Jeg kommer til at lave den lille serie. Jeg ved ikke, om det bliver en serie eller bare den her video. Men håber, I nyder den og kan lide videoen. Så med. Joho, og velkommen i dag. Det er mig med det danske flag. Ej, men vi skal simpelthen lave vores helt anrørte. Jeg droppede som jeg droppede at lave mine Hunger Games. Du godt nok mange træer, synes jeg. Ja, så det kommer der ikke mere af. Måske gør der, men og jeg plejer nemlig ret til at blive smidt ud af de her ting. Jeg havde også på et tidspunkt, sådan Hunger Games, men så slettede jeg. Seriøst, kom nu. Need it. I get it! For filen. Hvad fuck er det for træ? Det er det her. Ej, det er faktisk en lille ting, jeg lige skal lave først. Split control. Det er meget nice'ere. What? Det er meget mere epic, kan man kalde det. Kan man sige. Så ja. Så det er ret sjovt, fordi jeg ved ikke, om det er skæg, eller om bare men det skal forestille. Hvad hedder det, Carlo? Så ja. Det var ikke min normale metode. Det er en metode, som jeg lærte til min datter. Navnebror. Ja. Boop. Fake. Det er lige meget. Jeg tror lige, at jeg lige filet der. Smadre. Jeg mad. Faktisk lige at tænke. Sad faktisk lige og tænkte over, om der var et sværd eller et eller andet redskab, værktøj, dims, som der i mig som der man kun bruger en stik, og det fandt jeg så ud af, der var. Jeg så faktisk lige nu og tænkte, ikke lige nu, det ville være fjollet. Det er lidt hæs, men jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg begyndte at starte skole igen. Forresten, det
Nej, det er 2 dage siden. Og første dag var jeg der ikke engang hele dagen. Fordi at en ting, jeg bliver nødt til at fortælle jer. Min farmor er mega frisk, altså det går bare pisse. Nej, min farmor, hun er desværre død. Så var jeg til begravelse. Nej, det var til begravelse i mandags. Det var det så også en fra min klasse, der skulle. Men den person kom så slet ikke, altså. Og jeg tror, hun var død. Jeg skal strække an. Ja, det ligner sgu lidt en and. Nej, okay. Nej, okay. Det er fint nok. Mange kroppe. Så jeg synes, det er en rigtig effektiv måde at få... Skal vi... Wow, Louis. Bare lige lidt tid, synes vi kan komme op igen. Jeg var meget glad, hvis jeg godt kunne komme op på her. Men der er faktisk lige noget, jeg lige skal tjekke. Den der også. Nej, der er ingen grund til det. Nej. Jeg prøver lige at tænke på, om der var en smartere metode at gøre det på. Så det var det ikke. Så vidt jeg ved. Måske gøre sådan der op. Og det her, det er en fin metode, hvis jeg ikke skal miste noget. Så det er det, tænker jeg. Så, yeah. Så ja, vi skal egentlig bare op nu. Der er ikke mere at sige om det. Og Nikolaj. Hvordan går det? Nej. Ikke nu, lad være. Fuck dig. Jeg bliver nødt til at smadre en til dem. Jeg vil godt lige gå en craft. Og lige kan få lavet noget fakkel. Græskar.
Jeg kan sgu... Bla bla. Det ville jo egentlig være meget fedt at have mit hus lige her. Jeg tror bare, jeg laver sådan det. Jeg vil ikke kalde det for et skot, men normalt hus. Bare sådan et nybegynd. Fordi jeg tænker så også, at jeg kan have en lille græskar. Hvad kan man egentlig bruge græskar til andet end at lave de der græskartærter? Hvis I ved det, så må I meget gerne skrive det nede i kommentaren. Hvad man kan bruge dem til jeg er ikke på computer, men godt være, man kan bruge det på det samme, men jeg ved, ja. Men jeg tænker, at når jeg får lavet det her hus, ikke? Slutter vi sgu af på den her gang. Det er jo lige. Så vi bliver sgu bare ved. Jeg bliver så sur, hvis der ligger noget galt lige nu. Fordi jeg synes, at mit program har klaret sig. Det er sikkert. Fordi at jeg har søgt på at filme så mange gange. Jeg har døren, og så skal den der bare lige fyldes. Og ja, jeg ved godt, det her ikke lige er et luksushus. Skal jo starte et sted. Som Tante Griffin altid sagde. Nej. Okay. Ej, hvis jeg så lige mangler en, bliver jeg så sindssygt glad. Jeg skal ikke en. Jeg mangler flere. Men har vi også lidt af det her. Så ja. Så ja, det var så første episode af den her lille serie. Jeg ved ikke, om der kommer flere episoder op. Det spørger jeg lige der. Men det var. Men håber I godt kunne lide videoen og alt det der. Meget gerne subscribe. Den sags skyld også like. Skriv ned i chatten. Det vil jeg blive så glad for. Og hvis I møder mig på livebog, så må I meget gerne skrive mit YouTube-navn op i kommentaren, så jeg ved, at der er nogen, der kender mig. Ikke kender mig person, og så vil jeg rigtig godt være på hold med jer Hunger Games, så yeah. Bye bye.